Ja, nu skal jeg til at lave en fod til min 3D printede lampe. Og der har jeg sådan en gammel væggeord, jeg har lavet. Den kunne jeg måske nok lige lave om, så den kunne bruges hertil. Så det vil jeg lige gå i krig med. Ja, så tændte jeg lys i den, og så kan man altså lave det hvidt, man kan lave det grønt,
Man kan lave det blot. Og man kan skrue ned og op for styrken, så vidt jeg kunne finde ud af. Så kan man lave det gult. Ja, mange farver. Og så kan den blinke. Den kan gøre mange forskellige ting. Og så kan man slukke den.